De færreste af os har jo prøvet at gå til hypnotisør før. En hypnotisør, han går direkte ned i underbevidstheden, hvor han arbejder med det samme. Så man kan sige, at en psykolog går over åen efter vand, mens vi går direkte til målet. Det er meget sjældent, det sker, at jeg har en klient mere end 3 gange. Så er jeg vedkommende som regel blevet behandlet og har fået løst sit problem. Vi går i virkeligheden ind og ud af trance dagen lang. Lige pludselig er man langt væk fra bilturen, og man tænker på noget helt andet. Man er dybt opslugt og koncentreret om en bestemt ting. Det kan være et skænderi, man lige har haft med sin kone derhjemme. Det kan være en vigtig samtale, man skal til. Det kan være alt muligt andet. Det kan være de rene luftkasteller. I hvert fald lige pludselig så kører bilen sig selv, og man er langt væk. Det er faktisk trance, man så går i der. Det, som man kan bruge hypnose til, er kort sagt, at man kan arbejde med tanker og følelser. Så klienten kommer til mig og vil gerne have hjælp til et konkret problem. Det vi skal, når vi får folk til at gå i trance, det er selvfølgelig, at vi skal have det bevidste sind sådan lidt ud på et sidespor, parkere det og overtale det til at ikke at blande sig, og så skal vi tale med underbevidstheden. Det tager cirka 4-5 minutter at putte en almindelig person i trance. Induktion betyder at inducere trance, altså at fremkalde trance. En fobi er jo en angst, der er ude af proportion med det, som man er bange for. Jeg er som regel sidste udvej. De har som regel været både til deres praktiserende læge, de har måske været til psykolog, de har været alle mulige andre steder. Og intet i det etablerede system har været i stand til at hjælpe dem med, hvad det nu var. Og så som sidste instans, så kommer vi så til den kloge mand. Så går man så til den kloge mand, fordi man har hørt, at han kan et eller andet. Så aftaler vi en tid, hvor de kommer her, og så spørger jeg ind til, hvad er det for et problem, de har, og hvordan påvirker det dem. Hvilke begrænsninger giver det dem, at de har det problem, og hvad kunne de godt tænke sig. De skal være klar over, hvad det er, de godt vil. Så vi får ligesom tingene frem ved at snakke om den. Og mange af de ting, jeg behandler, det er jo symptomer på noget andet. Det er jo symptomer på et problem. Og det problem, det afdækker vi så med hypnosen. Det gælder om i hypnoterapi at komme tilbage til det aller tidligste tidspunkt, hvor vedkommende har haft det problem. Så prikker jeg dem på panden og siger, når nu jeg prikker dig på panden, så tager vi tilbage til en tidligere tidspunkt, tidligere oplevelse, hændelse eller situation i dit liv, som har alt at gøre med de følelser, du har lige nu. Når vi har fået blotlagt problemet, og vi har fået ændret programmeringen i vedkommendes underbevidsthed, så er vi egentlig færdige. Og så kan jeg bringe klienten ud af trance. Som regel er der ikke brug for mere end 1 eller 2, højst 3 behandlinger. Så er vedkommende kureret for evigt. Hvis man ændrer den programmering, der findes i underbevidstheden, så er der tale om en varig og permanent ændring, man foretager. Og så kommer det ikke tilbage.